Velkommen til Films TV. Denne uges nye premierefilm byder på alt fra gakkede pirater og romantik i italienske Toskana til eksistentielt drama om dinosaurer, familiesammenbrud og universets fødsel. Vi anmelder som sædvanlig ugens nye premierefilm, og så har vi også været forbi Paramounts hovedkvarter i Los Angeles som det eneste danske medie for at høre James Cameron og Michael Bay, to af Hollywoods mest succesrige filmmager, diskutere brugen af 3D i moderne film. Vi har en eksklusiv reportage fra eventen, men vi lægger ud med ugens anmeldelser. Jackass hands be all but run. Where's the harm in joining the winning side? I understand everything. Except that wig. Så sætter en af nye tids mest effektive pengemaskiner sejl igen. Pirates of the Caribbean i ukendt farvand er foreløbigt fjerde film i superproducer Jerry Bruckheimers serie af eventyrlige piraterier med Johnny Depp som den tossede kaptajn Jack Sparrow. I denne omgang slipper vi både for den kedelige Orlando Bloom og den efterhånden lidt blodfattige Keira Knightley, men i bytte får vi til gengæld en stor ilter Penelope Cruz og storskæg i egen høje person. Ikke dårligt. Gore Verbinski, der har siddet trygt i instruktørstolen på seriens tre første film, er denne gang blevet erstattet af den yderst musical-kyndige Rob Marshall, som blandt andet står bag Chicago. Marshall har især tæft for lækker koreografi, og indtil flere gange undervejs i Pirates of the Caribbean i ukendt farvand, viser han sit værd på den front. Bedst i en scene tidligt i filmen, hvor Depps opfindsomme Jack Sparrow i scene sætter en storstilet flugtaktion for næsen af hele det engelske hof, inklusiv en måbende konge. Elegant, fornøjeligt og med et glimt i øjet. Nye tiltag, udskiftning på rollelisten og 3D til trods, må man dog konstatere, at serien træder vande. Men dette med en sådan iver og chubang-attitude, at man hurtigt tilgiver, at der tilsyneladende ikke rigtig er noget nyt under solen. Som sin forgænger, Pirates of the Caribbean ved verdens ende, lider fjerde film under en alt for lang spilletid. Nok er Depp både pokker seværdig og en nærmest uudtømmelig kilde til morskab, og ingen kan nægte, at Penelope Cruz tager sig godt ud i en nedringet pirat-outfit. Men 138 minutter? Det er altså at stramme den. 4 stjerner. Film, der handler om islamisme, er ikke ligefrem sjældne syn i biograferne. Men sjældent er det ikke desto mindre, at vi ser dem udspille sig fra den muslimske synsvinkel. Det er ikke mindst denne vinkel, der gør På vej så rasende interessant at følge. Bag det hele lurer nogle krigstraumer i fortiden, og vi fornemmer de ar i sjælen, som vores hovedpersoner bærer rundt på. At det er de selv samme ar og den samme sårbarhed, som kan udnyttes af hjernevaskende grupper, er ikke overraskende, men ganske skræmmende og overbevisende af beskrivelsen af omverdenen alligevel. Instruktøren Jasmila Sabanić, der tidligere vandt Guldbjørnen i Berlin for Sarajevo, Håbets sang, har en fin følelse og forståelse for sine hovedpersoner, der gør, at hun aldrig forfalder til karikatur. Men det er især Srinker Sjevtjevits portræt af den vildestærke Luna, der ikke vil lade sig kue, som erobrer ens hjerte. Selve filmen erobrer 5 stjerner. Virkeligheden er i allerhøjeste grad omdrejningspunktet i mødet i Toskana. Beretningen starter til en forelæsning, hvor den engelske forfatter James Miller fortæller om sine betragtninger til de nysgerrige fremmøde. Det er blandt den franske Elle, spillet af Juliette Binoche. Dagen efter mødes de to, og de ender med at køre en tur til en nærliggende landsby, mens samtalens tone skifter mellem flirtende, debatterende og mildt anstrengende. De standser ved en café, og da Miller for en stund forlader Elle for at besvare et opkald, antager caféejeren tilsyneladende fejlagtigt, at de er ægte folk. James vender tilbage, og pludselig har samtalen fuldstændig ændret natur. Hvad præcis der foregår, og hvordan deres forhold egentlig er, forbliver et godt spørgsmål, og den gåde bliver et overhængende tema, som vedvarende lader til at være lige uden for ens rækkevidde. Begge roller besidder en selvreflekterende holdning, som perfekt matcher filmens egen selvreflektion. Men til trods for den analytiske tilgang, så er det dog først og fremmest filmens følelsesfulde udtryk, der drager en ind. At vi ved så lidt om personerne, åbner for muligheden for at tolke os selv ind i rollerne, og pludselig sidder man ganske uventet påvirket og dybt bevæget tilbage, og ikke mindst afslutningen er fuldstændig hjemsøgende. 6 stjerner.
På sin vis er The Tree of Life både den mest simple og den mest komplicerede Terrence Malick film til dato. Selve hovedberetningen følger en lille familie i det midtvestlige USA i 1950'erne, hvor Brad Pitt spiller en kærlig, men samtidig også tyrannisk familiefar, der er fast besluttet på at skabe succes for sig selv og sine børn. Ambitionsniveauet for fortællingen er dog endnu større, og i lange stunder er filmen mere billeddigt end historiefortælling. Malick tager os fra den ene ende af jordklodens udvikling til den anden, og i bedste rumrejsen 2001-stil ser vi både planeternes gang og fortidens dinosaurer vandre rundt på jorden. I modsætning til den iskolde Kubrick er Malick dog en mere hjertevarm, for ikke at sige sentimental størrelse, og han antyder i stedet optimistisk, at der måske allerede fandtes barmhjertighed i de tidligste tider. At Malick formår at få den kosmologiske balletdans og den lille forstadshistorie til at hænge harmonisk sammen, er på mange måder filmens største og mest forbløffende bedrift. Men til gengæld kniber det lidt med den nutidige tidsfortælling, hvor vi følger Brad Pitt-figurens voksne søn, spillet af Sean Penn, hvis side af historien desværre aldrig gives tid eller plads til at blive særlig vedkommende. Det er svært at forestille sig, at nogen anden end Terrence Malick kunne slippe afsted med at lave en så eksperimenterende film som denne på så stort et budget og med disse skuespillere, men det er et lykketræf for os alle, det er sket, for det er en stor, ekstremt ambitiøs og nærmest bindegal film, vi her er vidne til. 5 stjerner. Alt imens Lars von Trier blev smidt ud af kanden, blev vi lukket ind hos Paramount Pictures svært bevogtede hovedkvarter i Los Angeles. Her fandt der en helt særlig begivenhed sted, da James Cameron, hjernen bag Avatar, Aliens, Terminator og Titanic, og Michael Bay, manden bag alskens succesrige actionbrag, såsom Transformers-filmene, slog pjalterne sammen. De to mænd var mødt op for at diskutere brugen af 3D i film. Den kommende Transformers 3 er den første film, som Bay har skudt i 3D, mens Cameron har været en af filmformatets helt store pionerer og fortalere. Og som det eneste danske medie var vi troppet op for at høre, hvad de herrer havde på hjerte. It's my pleasure to introduce to Titans of filmmaking, Jim Cameron and Michael Bay. I actually think that all films benefit from 3D in varying degrees. But when I heard that you were considering 3D, I thought, man, I've got to talk Michael into this somehow. He invited me to the set of Avatar. He's like one of my idols here. And he says, Michael, we've done everything. And I'm like, well, you sunk the Titanic. I didn't, so I got a lot more to do. But he said, it's you got to look at it as a toy. It's another fun tool to help get emotion and character and create an experience. And I'm always trying to create a great summer experience for the moviegoer. The marriage of your technical filmmaking and action and the lucidity of the shot design that you create, these long evolving shots that just go and go till your jaw's dropping. And I thought, I've got to see that in 3D. Was there anything that you actually did with the camera with this rig that hadn't been done before or tried to do? I mean, a lot of stuff. We're putting these rigs on these cable cams and you know, you put a 3D camera on a wingsuit guy following these wingsuit guys through the canyons of Chicago, through the buildings, around the buildings, about 150 miles an hour. It was a huge challenge. We used the Avatar crew. They're one of the best 3D crews around. You know, I'm just a director with a little dream of doing a 3D movie, and But talk about it from an aesthetic standpoint. How did you find actually shooting in 3D? To me, I like the intimate shots, like Bumblebee, where he comes into your space, because you emotionally you can feel these huge things, and it just felt right for this movie. I always have foreground, midground, and background in all my shots, yeah. And that's just how I've done it my whole life. And so it really fit very natural how I was shooting, and it was just great to sculpt with space. Well, I just saw the whole picture, and it's pretty great. I like the depth, you know, I mean, I like the fact that you're using the 3D aggressively and really embracing it. What's the most exciting element of 3D movie making at this point? Just like Jim said, I had fun on the set shooting it. It was like a new toy, and I actually had a wonderful time doing 3D. I think it's the applause of the audience when they see something that blows their minds. That's the most exciting part, and you know you've won them. You know you've taken them someplace. I mean, it's what we just experienced here. That's what's great about it. You can't beat a line like that. Right? You're gonna be fine. I promise. Run!
Der foregik også meget under eventen, som ikke blev fanget af kameraerne. Vi fik set 15 minutter spændt af nye klip fra Transformers 3, som ingen tidligere havde set, og vi blev lovet, at de ville blow our minds. Og det gjorde de også. I hvert fald fra et teknisk standpunkt. Vi fik set sekvensen, hvor en gruppe faldskærmssoldater svæver gennem Chicago, og det var uden tvivl en af de mest imponerende sekvenser, som jeg nogensinde har set i 3D. Dybden var simpelthen fænomenal, og man fik så mange sug i maven, at man blev bange for at løbe tør for ilt. Temp-soundtracket var Hans Zimmers Mombasa fra Inception, og det fungerede perfekt til billederne. Vi fik også set de første 5 minutter fra filmen, som lægger ud med et brag en actionsekvens på robotternes hjemplanet, som overgår alt i de 2 første film. En anden sekvens udløste forståeligt kæmpe store klapsalver, hvor Bumblebee transformerer i fuld fart og i luften, mens en skrigende Shia LaBeouf flyver afsted, og til sidst gribes igen af Bumblebee, da hans transformation er færdig. Det var rent blær, som de unge siger nu til dags. Det var umuligt at få noget greb om filmens plot, for der var stort set ingen dialog eller noget skuespil i de sekvenser, vi fik set. Til gengæld har Bay i flere omgange været ude at påstå, at der var blevet skruet gevaldigt ned for den dårlige humor i denne omgang. Og der lød desværre ikke til at være noget om snakken, for vi fik både set John Turturro og Ken Jeong, kendt for The Hangover, levere alskens plethedder. Bay virkede glad for at have skudt filmen i 3D, men samtidig lød han også en smule skeptisk over for formatet, og en del af filmen er først blevet konverteret til 3D senere. Dog fastslog begge instruktører, at konverteret 3D sagtens kan se fantastisk ud, hvis man altså får de rigtige teknikere til at udføre arbejdet og tilstrækkeligt med tid. Desuden bekræftede de herre, at der stadigvæk arbejdes på at gøre kameraerne mindre og mere robuste, mens der ligger et kæmpe ansvar hos biograferne, som ofte ikke gør nok for at sikre, at 3D-filmene gengives ordentligt med ordentlige farver og kontrast. Både Bay og Cameron havde i øvrigt omtrent samme teknik til at udtænke actionsekvenser. De smækker hørebøffer på hovedet, skruer så højt op, at det nærmest begynder at bløde i øregangene, og så begynder idéerne åbenbart at poppe op. Bay måtte også vende sig til, at det var mere normalt at skyde 10 skud om dagen i 3D, hvilket er hårdt for en arbejdshest som ham, der vant til at skyde 50-60 indstillinger om dagen. Og den første dags optagelser var desuden røget på grund af en harddisk-fejl. Men i sidste ende havde det været det hele værd, mente Bay, og den ekstremt positive modtagelse i sagen bekræftede, at publikum var enige. Bay påstod, at det kræver omtrent 30 millioner ekstra dollars at skyde en film i 3D, men så indskydede Cameron med det samme, at det også indbærer en højere omsætning på grund af de højere billetpriser. Begge instruktører beklagede sig over de mange konverterede 3D-film a la Clash of the Titans, som har givet 3D et dårligt ry. Bullshit 3D, kaldte de det. Alt i alt var det en enormt interessant aften, og baseret på de få klip vi så, kan Transformers 3 sagtens gå hen og blive et ganske hederligt actionbrag. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at den bliver en vaskeægte billetsluger. Og det var alt for denne gang på Films TV. Husk, at vi allerede er tilbage lidt senere på ugen med noget splinternyt indhold. Og i næste uge kan I se vores eksklusive interviews med skuespillerne på den nye X-Men-film. På gensyn. Husk, at du let kan finde alle vores Films TV-udsendelser på hjemmesiden under Films TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverdenen. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Films, som du kan diskutere i vores omfattende forum.